Hey, mit navn er Lasse, og vi hedder Healer. Vi er et band. Vi er et sødt band. Vi spiller rockmusik, men vi er meget søde. Holdy hoster en dag under det, der hedder Understrøm, som er arrangeret af Aarhus Festuge. De spurgte os bare, om vi ville spille, og så nu hvor vi har øvet os, så sagde vi ja tak. Så det er jo på en scene, det har vi jo ikke prøvet før. Vores musik er jo ret høj, så jeg forventer, at der er nogle folk, der kommer til at høre det. Så kan det jo være, at de har lyst til at kigge noget. Vi, Lasse og jeg og Mads startede i 2018. Så det er ret vildt, at nu her 3 år efter, skal vi spille vores første koncert. Vi havde 2 koncerter under hele lockdown, som jo er blevet aflyst. Det er ærgerligt, at vi er gået glip af nogle fede koncerter på grund af corona. Men det her bliver også fedt. Der er gået så mange år, så altså, den her koncert betyder rigtig meget for os. Min største frygt er, at koncerten går i stykker. Det er ikke altid tingene går uden kvaler i øvelokalet. Der kan både opstå tekniske problemer og uenigheder blandt drengene. Heldigvis får drengene styr på problemerne. Altså, vi kommer da sikkert til at blive en del nervøse, men igen, tror da også, vi alle sammen er enige om, at nu hvor vi er så klar, så handler det også bare om at gøre det og have det fedt over det. Dagen er kommet. Healer er de første, der går på scenen under St. Clemens Bro ved åen i Aarhus. Lasse skriver setliste og gør sig klar til at spille. Jeg tænker bare, at vi skal fyre den. Lige spille nogle sange først, og så måske se nogle af de andre koncerter. Jeg har ikke lige overvejet det, hvad der egentlig sker. Jeg vil bare gerne spille, og så er der selvfølgelig en efterfest. Det kan være, at det bliver grineren. Hvis det går dårligt, så ved jeg ikke, om jeg har lyst til at blive her faktisk. Lasse kan ikke finde et vigtigt kabel lige inden lydprøven, og det presser ham. Det lå løst i bilen. Det skal jeg lige finde. Det ved jeg ikke, hvad vi gør. Så kan vi jo ikke spille sundt. Heldigvis bliver kablet fundet. Hey, vi spiller alligevel. Og Lasse og Healer er klar til at indtage scenen. Ja. Er det også nu? Okay. Det gik godt. Der var ikke noget. Der var de fejl, der skulle være til en debutkoncert.